Selv i den livsglade rokoko var der et stort marked for motiver af moraliserende karakter. Her er det historien, Lukas evangeliets historie om den fortabte søn, som bruger sin arv op på druk, hor og fest og ballade. Vi ser ham her glad med en kurtisane, der er en anden pige der, og her er hans venner i gang med at musicere. Der er ingen bekymring, men det, som er kernen i historien, det er den anger, som sønnen føler til sidst, da alle pengene er sluppet op og vennerne dappet af, og den tilgivelse, som han modtager fra sin far, når han kommer hjem uden penge eller noget som helst.